En nørdevideo fra Mortens Garage. En bekendt har sendt mig den her CEM til en sådan IKEA-karet. Andre vil kalde det en Volvo. Det er CEM-modulet til hendes bil. Og problemet med den bil, det er, at den har været polvendt på et tidspunkt. Før hun fik den nede i Italien, og så har man så skiftet instrumentet. Men min forståelse og hendes forståelse, det er, at hverken fjernbetjeningens centrallås eller kabinerlys og så videre har virket efterfølgende. Opgaven har så været i at finde ud af, hvad der egentlig var galt, og vi har allerede klonet det gamle UEM-modul, som er, tror jeg det hedder, som er den elektronik, der sidder oppe på spejlet. Og det er faktisk der, hvor den modtager RF-signalet til fjernbetjeningen. Fordi hendes loftlys virkede ikke, og hendes fjernbetjening virkede ikke. Derudover har der været sådan nogle småfejl af mærkelig art, og hvor den ikke har genkendt startspærre og alt muligt andet. Så jeg mistænker CEM'en, at det er den, der er problemet. Fordi man har jo ikke skiftet det dengang, da der var, at man skiftede instrumentet. Man har kun skiftet, hvad nu det hedder, instrumentbrættet. Og ikke tænkt over, at andre ting kunne have taget skade i bilen. Men nede under den her, der ligger der en flash-rom, og der ligger alt data. Der er ikke rigtig nogen EEPROM, separat EEPROM, så jeg tænker, at alt programmeringsdata ligger her i den her. Jeg har nu forsøgt at skrave al lakken af omkring de her lodninger, så det her varmeskjold, der sidder over. Det er sådan noget tamper protection vedrørende den her, så vi kan komme ned til en IC, hvor det er, eller den flashrom, der ligger på den her CM. Og der har jeg brugt en ganske almindelig en lille sådan en. Så planen er nu at give det noget lige rense af, og så give det noget low melt, altså noget til med lav smeltepunkt, og så lige give det en gang med det, og så tænde sugeren bagefter, og så suge op, og så kan jeg forhåbentlig fjerne det der. Ellers må jeg jo klippe det af, jo. Altså, længere er den jo ikke. Den pladsrum skal vi nok prøve. Ja, det havde de så ikke helt gjort så nemt. Her der ligger der så en TV28F400, en flashrum. Tanken er, at den lodder jeg ud, og så har jeg en kopi af hendes gamle CEM, som jeg så flasher over på den her flashrum her, sådan så det er, at den gerne skulle være klonet til en ny brugt CEM. Men Volvo har været så flinke at lakere det hele, så vi skal lige have fjernet lakken med eventuelt noget acetone måske, eller noget varme. Det må jeg lige vurdere, hvordan vi gør det. Fordi vi skal også helst gerne kunne have en god forbindelse ned i læse og skriver. Og jeg tænker, at jeg bare bruger enten noget ved DDI PROC, eller så bruger jeg ganske almindelig TLO 66'er til at programmere med. Det er sådan 2 forskellige værktøjer, jeg har til de her lidt old school ting her. Men jeg går videre nu og lodder den her ud, og så tager vi den derfra. Så er tippen loddet ud, og vi renser op med lidt alkohol her. Ja,
ligesom på bil, der går hånd, ikke? Gør vi lige passende klar til at modtage chippen igen, når der er, vi har programmeret den. Det er jo halvdelen af arbejdet med, når man laver sådan noget lodning her på det er for renset af. Alt det gamle lodder ind af. Og chippen ligger der. Og den ligger lige over under mikroskopet. Og lige tjekker, at benene sidder lige, og alt er, som det skal være. Så så har jeg så sat chippen i EEPROM-læseren. Det her er så for den her donor CEM. Men den benytter jeg ligesom for at kunne se, om vi kan være nødt til at læse chippen. Og der går jeg så op, og så ved jeg, hvad jeg skal bruge for en chip, jeg har sat. Så læser vi den. Og så fortæller den mig her om og så siger den godt nok IDR, og gør den der. Nå, den er lige tilbage. Ja, vi prøver lige igen. Nu har jeg lige rettet lidt pins tilbage. Det her er sådan ret crucial, fordi det er ret vigtigt, at man laver et read. Prøv lige at sætte check-ID på. Ja, man laver et read. Og så får man et read her, og så går man lige ind og verifier det, fordi hvis nu at den ikke vil verify, så har den ikke lavet et ordentligt read på det her. Og det kan vi se, det har den. Back. Bare for en sikkerheds skyld, så gemmer vi lige den der fil. Og går ind i mine maps. Der. Så må jeg gerne have en Volvo liggende hernede. IKEA-karet. CZ, den må være den der. Og der ligger noget og så går vi ind, og så åbner vi den samme mappe. Der har vi nemlig hendes originale. Det er en fil, som ligger der. Og går lige hen og sletter den der fil der. Nu sletter vi al den data, der ligger på den flash-rom der. Og så reader vi den lige, bare lige for at være helt sikker på, at det er bare F'er, der er på den nu. Burde den være helt tom, og se FF, det er meget nok, så det er fint. Så bliver vi desværre lige nødt til at åbne den der fil igen. Har vi originalfilen liggende der. Åbner. Så vi K. Og så går vi tjekker, der er data på. Det er der. Det er alle data, der er nede af. Godt. Og så flasher vi den. Og programmerer den. Den der. Program. Og så programmeringsenheden, programmeringsfunktionen, den sletter åbenbart selv.
glasfilen. Nu skriver den så det, der lå på den flaske, vi hævde ud, som det var der ikke, eller på den CM, der ikke virkede. Og det vil sige, nu er al den data over på den her på den chip. Det jeg så skal gøre nu, det er, at den lodder fast hernede på, eller lodder tilbage på den her, og så burde den CM her være en nøjagtig klon af den CM, som der var defekt. Og så håber vi, det virker. Så er chippen i igen. Og vender den rigtige vej. Så skal man lige sikre sig, at når der er, at man piller chip ud, så har den jo en pin 1. Og den sidder, pin 1 er altid der, hvor prikken på chippen er. I det her tilfælde så er det her. Man kan faktisk se det her. Jeg ved ikke, hvor godt det bliver så. Der er en prik der. Det er pin 1, der sidder deroppe. Men så er den klar til at blive samlet, og så sendt til kunden. Ja, bekendt det er det. Så det er en af de her opgaver for en studerende, som man er flink til bare at tage sig af nogle gange. Det er vigtigt lige at få ryddet af godt op efter sig, når man har lavet sådan noget arbejde her, fordi at godt nok så burde fluesmiden ikke skade print eller komponenter, men derfor er det altså lige meget rart at så få det af igen. Så det eneste tegn, der er på, vi har været hernede nu, det er, at lakken er væk. Men så burde den her CM være klar og burde virke i kundens bil og kodet og gjort ved, så den passer. Ja, men det er igen noget der arbejde, som jeg laver, som der er, der ikke er så mange andre mekanikere, der. Så nu ryger den her videre, bliver så proppet i en papkasse, og så bliver den sendt til Sydsjælland eller et eller andet sted, og bliver smidt ind i en IKEA-kret, og så virker den forhåbentlig. Så, eller det håber vi, den gør. Tak fordi I kiggede med.